der skal ikke være nogen for- eller bag i sådan en rækkevidde. Ja, bare gå til den. Husk, det hele gælder om hoften. Jeg synes ikke, jeg kan høre nogen troldelyde. Hold kæft, man vil få aldrig lavet på med den fart. Skal jeg op til Søren? Nej, der er også 2 save. Han er ufattelig stærk, den dreng. Glimlig graver igen. Ja. Hold kæft, Vincent. Hvor lang tid nu? Lige nu er jeg midt i en verdenssensation. Du kan gerne lægge din arm der. Du er lidt over i et hus. Der er ikke glas eller noget. Og publikum er ellevilde. Jeg starter snart igen. Hvordan går det? Ja. Ja. Fint nok. Så bare dreje, så fik det næste gang. Så skal du... Det er det dårlige ved at have rador. Hey, jeg har ikke som kontaktlærer, så jeg kan ikke brokke mig. Jeg tror, mit nonsens filter er løbet tør på batteriet. Søren. Har du fået øje på marcipanbrød, Marcel? Nej, snivs. Jeg kan ikke lide marcipan. Aldrig. Forskellen, det er sundt røg. Det er sundt røg. Usundt. Al røg er usundt. Nå, der. Simu! Hvad var der? Nu er jeg stykket rundt til kanten omkring vej i stedet for. Ja, det. Den er blevet sort din. Ja, jeg synes, det smager godt sådan der. Prøv lige at tage en lyngrillet. Sådan lidt lige Det over bobler. flammerne. Elastikdrengen. Nej, det lyder altså meget godt. Fej, ret over. Kan du fløjte? Still suit. Har du de gamle still suits? Nej. Har du de der nye plastikmodeller? Nej. Sådan er jeg. Der er tyranniderne. De er også fede. Det Ja, sådan vil jeg hellere være. Nej, dem er vi imod. Ja, det er det, der virker. Jeg vil hellere være en af dem så. Okay, er vi imod dem, eller er vi Ja, sammen? vi er imod dem. Der er almindelige. Altså, er vi 3 sammen? Ja. Jeg vil hellere være sådan en, så... Vi er imod dem. Filmer du? Nej. Hold kæft, når Nielsen ser det her, så sælger han din computer. Han ser det i aften. Du hoster det på YouTube. Ej, hvor du har filmet i dag. Ej! Lad os se den. Op med den. Hvor er det bare for meget? Du får job i et cirkus. For meget. Så du skulle se, i tirsdags, så var jeg ude hos min kusine, der skulle klippes. Gør hun det? Ja, hun er frisør. Nå. Så skulle Så er det godkendt. så skulle vi så ud og hente min grænfætter også.
Så Bare filmer da mig. han havde fri fra skole. Han har en fætter, der er et træ. En grandfætter. Men så da han havde fri fra skole, så var en Hurtigt som æren her, kan vi sige. Og så ned med det. Hold kæft. Hvor ærgerligt. Cake face in action.